Nej. Og kan du fortælle mig, hvad det er, vi skal nu? Skal vi ned og hente vand? Det lyder da sådan så meget hyggeligt, hvis du spørger mig. Overhovedet heller ikke. Det lyder kedeligt. Og ved du hvorfor? Nej. Det er kedeligt. Det er altid kedeligt, når det er sig, der skal køre. Nej, ja, det sker i din drøm. Det sker nemlig i din drøm. Nu er jeg vand. Nu skal jeg noget æde bagefter. Vi får have noget ædelse. Dårligt nyt, så skal vi også hele vejen tilbage. Lad os komme afsted. Så er vi tilbage. Og nu skal jeg op og have ladet en kamera op, så jeg vil komme tilbage, når kameraet er ladet lidt op, så jeg kan vlogge videre. Ja, godt. Jeg vil komme tilbage, når min kamera har fået løjet strøm på. Er der nogen, der kan sige mig, hvad det er, vi laver? Hvad siger du, Pia? Vi er ude og kigge på noget dansk kulturhistorie. Historie? Ja, på husene. Findes ikke noget andet? Jo, der findes andre ting som PlayStation, computer, GTA 5 online. Jo, det er faktisk kultur. Det tager 1000 år. Stop din kæft! De dyr! Nico, du skulle da ikke æde... Nico, du skulle da ikke æde kameraet. Du er sådan noget dum. Du er fuldstændig åndssvag. Det er tåbeligt. Du kan fotografere. Nico, du er ikke skabt til videnskab. Det er så én ting. Er det rigtigt? Nico er ikke skabt til naturen. Det er godset. Har de ikke lavet den der hytte der i stand, den der, eller lavet en ny farve på den? Helvede er det. Nico, du giver mig... Hvad? Og hvad helvede er det? Hvad helvede er det? Ja, men altså, hvem er det? Er det ur? Det er en fugl. Det er flot. Det er en fugl for pokker. Ja, det er flot. Nej, og der er en helt storkerede derude et eller andet sted. Så vi kunne se, så var der lige en storkerede. Og med, jeg giver slag. Nico, du ved godt, du ikke kan æde et kamera. Nu stop dit læsdyr. Hvad? Ja, undskyld. Blev du det? Det var så din egen skyld. Du må have gjort det for at gøre en pistur. Nico, hvad er det, du vil? Nico, hvad vil du? Kan du sige til folket, der ser med? Zoom ind i dit hoved. Skal du ikke slå til kameraet, din kon? Din jøde. Det vidste jeg faktisk.
sagde det faktisk på. Jeg skal have noget vand. Jamen, det kommer der ikke. Nej, det gør det ikke. Nico, du er en jødekage! Din jødekage. Hvorfor hedder den her hytten? Fordi det er en hytte! Jeg bryder jeres forhold. Der har vi fået de der brun. Find og Vera. Find og Vera, hvad er det? Hvad? Må jeg spørge noget? Hvad er Find og Vera? En hytte.